Goddag, goddag. Klokken er blevet været 1-ish. Og børnene er allerede trætte af, at deres venner ikke er hjemme, fordi de er i hvad hedder det, skolefritidsordningsting og så videre. Jeg tror, i dag bliver en dag, hvor der sker ikke en dart, fordi alle er trætte og ja, ja, stille og rolig mandag. Virkelig sådan en... Men måske ikke den, der kan. Det er en virkelig flad dag i dag. Ungerne har taget plads bag ved mig, fordi vi sidder og ser det der... Den blå planet, tror jeg, det hedder på dansk. På engelsk hedder det Planet Earth med David Attenborough. Så ja, nu lærer de noget engelsk og lærer noget dyr. Godt så! Stop. Den blinker fra side til side, det er dybt forvirrende. Børnene er gået ovenpå med Caroline for at spille noget spil nu. Og hendes mor. Og jeg vil kaste mig over og lave noget mad. Og så har jeg taget en beslutning. Jeg skal klippes, fordi... Det her driver mig fuldstændig til vanvid. Så det kommer nok til at ske inden for de næste par dage. Så nu finder vi ud af det. Men nu, jeg skal lave noget grøntsager med sursøde ting og så videre. Så ja. Kors min familie, de sviner. Hvis der er noget, jeg ikke kan have, så er det, når man lader ting ligge i vasken. Vasken er sådan et sted, det skal være rent og ryddet, fordi det er det, man skal bruge nu. Flot knips. Men ja, anyway. Men vi har fået dims. Den her. Som basically bare er en virkelig, virkelig bedrøvet sæbedispenser. Den er fantastisk. Jeg bliver lidt kuldsejlet af det her børsteri, fordi jeg går fra sådan et højt stressniveau til et lavere stressniveau, og det føles forfærdeligt. Derfor heller ikke så meget kamera til. Men maden er ved at være klar. Der var der lidt på det, når hun lavede en ananas i. Og så skal Caroline lave en sur søde sovs. Og så skal jeg rydde det bord. Så, we're on track. Så. Jeg er på vej i seng, så ja, det er nogle korte dage, sådan er livet. Men anyhow, jeg går i seng nu, så vi ses i morgen. Jeg var krydt til korset. Jeg fik også hentet det her ned i går. Jeg har lige startet forfra igen, fordi jeg havde valgt et helt åndssvagt navn. Ja.